situationen. Med sådan noget som det her kan man begynde hvor som helst. Digteren Peter Laugesen læser op af sin bog Hvad ved kunst? En tekst om de mange værker, som er spredt på Aarhus Universitet. Med sådan noget som det her kan man begynde hvor som helst. Skyggen af hånd og arm følger alligevel pinden hen over papiret. Det er en krop, intet kan slippe fra. Hvad kunst er, hvilken rolle skulle det spille? Hvad universitetet er, det er ikke et museum, det er ikke et univers, det er ikke i den her forbindelse bare et sted. Det begynder, hvor vi kommer af bussen ved hospitalet og har passeret den gamle fødselsstiftelse, hvor fædre ikke måtte overvære deres børns fødsel. Det var kun for mødre og for børn. Små børn. Der står Pontus Kjermans heste, den ene er i gang med en selvglad forelæsning, pralende med alle sine skæve tænder som bevis på videns styrke og storhed, over mod den anden, betydeligt mindre hest. En lille hest, faktisk, der står og strammer sin lille numse bag den lidt for høje skolepult. Hør nu efter, barn. Far taler. Far er professor. Du er student. Sug til dig. Videnskaben er ikke i stand til at give en beskrivelse af et enkelt atom i tid og rum af dets kausale forbindelser. Den er henvist til statistiske beskrivelser af, hvad der er fælles for et vist antal objekter. Kunsten kan derimod kun give nøjagtige fremstillinger af et enkelt individs adfærd af det enestående. Det er morsomme ting, der er sket, og det er billederne tavse vidner til. Hvad har de dog ikke set på af triumf eller tragedie? Detaljer? Jamen, det er jo et eneste værk, et kæmpestort værk et gesamt kunstværk hvad dan over i et tysk lokalmøssen ons erklært bekommen og modernismen har nu nået en oldings eller det er noget planteagtigt som når en mælkebøtte finder et svagt sted i asfalt eller murværk og skyder hul igennem og dog der er ikke gjort noget for at gøre opmærksom på at de er der Nej, billederne og kunstnerne skal ikke tro, de er noget. Ikke på Aarhus Universitet. I hvert fald ikke noget, der ikke kan overskygges af mere praktiske formål. Papiret i solen, den smeltede is på ruden, kaster skygger over det, birkebarksagtigt. Over dem får dampningens skygge som en let strømmende citron. Et langt suk af lettelse. For kunstneren er instrumentet et middel til at fremprovokere nye sansefornemmelser, udvide sine egne færdigheder, udvikle menneskelige interesser. For teknikeren er instrumentet et middel til at behandle et objekt, i det det erstatter den menneskelige færdighed. For videnskabsmanden er instrumentet et middel til at erkende et objekt, i det det eliminerer indflydelserne fra den menneskelige interesse. Al udvikling sker med udgangspunkt i denne tredelte modsigelse. Der er ikke nogen plan, i hvert fald ikke nogen overordnet plan. Billederne er bare kommet til. Forskellige interesser er kommet med dem, men det drejer sig om enkelte menneskers interesser, ikke om institutionens. Der er aldrig overordnet taget stilling til, hvad billeder overhovedet har at gøre i den sammenhæng, et universitet er. Man går ud fra, fordi det antyder konventionen, den almindelige mening, at billedkunst på en eller anden måde stimulerer men hvad og hvordan har man ikke tænkt over? Det er i orden, sådan tænker kunstnere også.